Bismillahirrahmanirrahim. Vi hører i dag om en religiøs bevægelse, som kalder sig selv for at være Ahmadi. De har en leder, som udgiver sig selv for at være Imam Mahdi. Denne person hedder Abdullah Hashim. Mange vælger desværre at stole blind på denne mand, fordi han bruger profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallams testamente som såkaldt bevismateriale til sit kald. Af ren nysgerrighed har jeg 17 kritiske spørgsmål til Abdullah Hashim og hans følgere, og en vågen opkald til de personer, der er begyndt at få medlidenhed til denne gruppe. Min første spørgsmål er: hvis testamentet er korrekt eller autentisk, hvorfor er titlen Mahdi kun begrænset til vores 12. imam, det vil sige Imam Mahdi alaihi salatu wassalam? Hvis ingen andre kan kaldes Mahdi, hvor kommer de 11 Mahdier fra? Mahdi i sig selv er en egenskab, det vil sige den vejledte, og ikke et navn. Enhver profet og enhver imam er vejledt. Hvorfor overgav Imam Mahdi alaihi salatu wassalam angiveligt wasiya før sin død, i modsætning til alle tidligere imamer? Testamentet siger, at den første Mahdi har 3 navne. Hvorfor gør Abdullah Hashim det til 3 forskellige personer? Hvis det er 3 forskellige personer, kan der ikke være 12 Mahdier. Er det ikke en selvmodsigelse i sig selv? Den første Mahdi er 3 personer. Så har vi 11 mere. Det vil sige, at vi ender ud med at have 14 Mahdier og ikke 12. Hvis wasiya beviser imamer, hvorfor brugte andre imamer ikke det som bevis? Hvorfor brugte Imam Ali alaihi salatu wassalam et sejl på en sten for Hababa, i stedet for at præsentere testamentet? Hvorfor tog Imam Zainul Abidin alaihi salatu wassalam Muhammad ibn Hanfiyya til den sorte sten, i stedet for bare at præsentere wasiyaen? Hvorfor viste Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam ikke wasiya til Zaid, da han gjorde krav på imamer? Da Abdullah, bror til Imam Musa al-Qazim alaihi salatu wassalam, gjorde krav på imamer, hvorfor viste imamet ikke bare testamentet til ham? Da Jafar, bror til Imam Hassan al-Askari alaihi salatu wassalam, gjorde krav på imamer, hvorfor viste Imam Mahdi ikke bare testamentet til ham også? Wasiyaen siges at stamme tilbage fra profeten. Hvem ellers brugte den som bevis for profetskab eller imamer? Findes der noget dokumentation på det? Hvis profetens wasiya allerede var skrevet, hvorfor skrev Imam Musa al-Qazim alaihi salatu wassalam et nyt testamente, som er nævnt i Ayunul Akhbar al-Razar? Hvis dette wasiya er korrekt, så lad Abdullah Hashim erklære det. Men hvis det er falsk, hvordan kan et opdigtet dokument bruges som et religiøst bevis? En wasiya skal gives frem af en imam til den næste. Hvordan endte det hos Sheikh al-Tusi efter flere hundrede år? Hvad er overleveringskæden? Jeg vil gerne have besvaret disse spørgsmål af Abdullah Hashim og hans følgere. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja ali Muhammad.